meine Idee, ja. Das müsst ihr sagen, okay? Also die Idee. Shout out til hendes roomie. Ja, okay. Ja. Ich guck mir das Video danach an. Mach das. Alles klar. Alles klar. Hej og velkommen! What? Nummer 2 video. Det er sindssygt, vi har allerede 28 subscribers. Mange tak til alle jer. Shout out til vores lærer Jasper, for at han også har abonneret vores account. Shout out til det. Du er pisse nice. Okay, let's get to I it. dag vil vi gerne lave sådan en 20 facts om os, ligesom hvor vi så fortæller 10 facts om hinanden. Ja, Fordi det er en fed idé. Det er lidt sjovere end at sidde bare og være sådan lidt, hej, jeg hedder Ronja. Jeg er så gammel. Ja, så vi tænkte, det kunne være lidt sjovere, hvis vi læste ting op om hinanden. Og vi skal lige sige, at vi har ikke set de her ting. Vi har skrevet dem ned hver for sig, så jeg har bare lige fået dem, og så skal jeg læse dem om Ronja. Ja. Ja. Okay, fedt. Ja. Okay, jeg starter med at sige, at Clara, hun kommer fra IKAST. Ja, og så siger jeg så, at Ronja, hun er 14. Og så kommer jeg og siger, at hun er 16. She comeback. Så siger jeg så, hvornår Ronja hun er født, fordi det er jo mega relevant. Født 03, 01, 02, klokken 7:08. Om aftenen. Okay, Clara, hun er født 29.3.00. Jeg ved ikke, hvad klokken. Omkring 4-tiden, tror jeg nok, det var. Omkring 4 Det var også lige meget. Hvad skal de bruge det til? Ronjas forældre er skilt. Hun er 1,70 meter. Sygt. Ronja, hun har 2 søskende og 6 stedsøskende. Der er en, der har været godt i gang, hva'? Nå, okay, ja. Yeah. I'm so hilarious. Okay, Clara, hun har 2 papbrødre, en halvsøster, fordi vi ikke har samme far. Og så har hun skrevet. Og en bror. Ja, jeg har en bror, 2 papsøskende, fordi det er min mors kærestes børn. Ja. Og så har jeg en halvsøster, fordi vi ikke har samme far. Ja, sådan Men det betragtes bare som min søster. Ja. Ja. Okay. Ronja, hun har pollenallergi. Og det er faktisk, hello darkness, my old friend. Okay, Clara, hun skal flytte til jul. Det skal Hun skal ikke flytte ind til jul, men omkring juletiden. Ja, Haha. Got it? det gjorde jeg ikke. Hilarious. Ronja skriver, at hun går på DNT, altså den her efterskole, vi går på, med sin fætter, Christian. Skud ud, bror! Shout out til Christian. Han er nice. Skud ud. Okay, hendes forældre er skilt. Altså Claras. Altså mine. Hendes forældre er skilt. Altså Ronja, hun har en hund. Altså, ja, det har jeg. Jeg tror, den er lidt hurtig. Okay. Det har jeg, det hunde faktisk, vidste ikke det? Det har min også, selvom den bare ligger lige så doven som mig. Så er der ingenting. Min hund er bare spasset. Clara, hun har allergi for rigtig mange ting. Ja, altså mad. Det er endnu mere. Det er bare så nederen. Jeg har allergi-ting overalt lige nu. Også på fingrene og på mine fødder har jeg fået en allergisk reaktion. Okay. Du vil gerne se, men det vil være lidt akavet. Ronja, hun kommer fra Sønderborg. Skodby. Skodmenneske Sønderborg. Hun har ingen bedsteforældre. RIP. Like for real. Sorry. Undskyld mig. Helt fra hjertet. Jeg ved godt, jeg ikke burde starte den her YouTube-kanal. Okay. Jeg bringer skam over min familie. Okay, det er lige meget. Vi fortsætter. Ronja skriver, og jeg citerer: Pizza is my life. Pizza is life, ikke my life. Er det dumt? Pizza is my life. Pizza is her life. Pizza is love. Pizza is perfect. Også det. Ja. Og dudum! Og dudum! Dudum! Shout out til Ika Stjernegrillen, for han er den bedste durum i verden. Clara har skrevet, elsker at sejle med min far i hans båd. Det gør jeg. Det er så Det er hyggeligt. sikkert skide hyggeligt. Det er så hyggeligt. Får vi bare lige Mokai der på båden. Tyller lidt. Ej, det gør vi ikke. Ronja som den sidste ting har skrevet, at hun
Jeg skal give det helt rigtigt. Hun hader sommer og elsker vinter. Vi filmer! Det var Selina. Ikke skud ud til hende. Hold nu kære, Selina, please! Ronja har skrevet som hendes sidste ting, at hun hader sommer og elsker vinter. Ja, fordi, altså, fact. Nå. Og Claras sidste ting, det er, at hun er ikke jomfru. Hun er nemlig født i marts. Den er super hilarious. Og skud ud til Rasmus Brohave for at komme med lidt inspiration der. Because disco right here is in love. Ej, okay. Okay, Armin, hvis du ser det her, ikke også? Så skal du bare vide, at vi... Call me. Vi går på Dudum. Så skal du bare vide, at vi er endnu mere kold. Altså... Vi er koldere end dig. Nej, du fryser kraften til. Lad være. Det er en dårlig idé. Jeg skulle lige så kold som dig. Nå ja, det er rigtigt. Ja. Det er derfor. Armin. Vi følelsesløse så koldt. Armin. Det var det. Så var der også lige et par shoutouts. Der var lige en helvedes masse shoutouts, men det bliver man nødt til. Det var hyggeligt. Det var sgu fint. Ja, og så håber vi selvfølgelig, at I kunne lide den her video. Ja, det håber vi krafthelvede. Abonner. Sub os. Husk nu at abonnere. Abonner. Abonner på os. Og like videoen. Ej, abonner, og så bliv en af vores brødre. Ja. Og skud til alle brødrene derude. Ja. Det vil sige alle dem på DNT. Det vil sige alle dem, der har abonneret. Ja. Ja, basically. Vi har faktisk. Det var alt for den her video. See you soon.